Jeg tror, det bliver rigtig sjovt. Lad os skynde os. Vi har ikke åbnet listen. Hvornår starter du? Nej. Hvornår begyndte det frygtelige? Jeg vil sige stikkende. Skal jeg virkelig spise denne kaktus? Det er så skræmmende, jeg kommer til at skade mig selv sikkert. Nå, vi kan kun håbe på det bedste. Okay. Hvor smertefuldt. Vil du stoppe det? Absolut ikke. Spis hurtigere. Jeg tror, jeg har en idé. Hvorfor skulle jeg skade mig selv, når jeg bare kunne skære alle nålene af? Det er rigtigt os. Så nu vil jeg få en prøve for hver bid. Jeg håber, at kaktusen i det mindste er velsmagende. Hvordan var det? Du spiste det så hurtigt, som om det var sødt. Nej, det er slet ikke sådan. Han er ulækker. Det fejler. Så det er min tur til at åbne. Stop damerne først. Især da jeg får sådan en lækker is. Au! Teta, hvor tog du min is? Giv den tilbage. Ikke tale om. Se, det er godt for begge, hvilket betyder, at det er mit. Bingo! Jeg ved, hvordan vi fikser dette. Efter en varm behandling vil begge blive til slush. Og på grund af kejleformens trekantede form, vil den slush være min. Det er så godt. Jeg ville virkelig fortryde det, hvis jeg gav isen til Vera. Den er alt for fantastisk. Alex, nu kan du også åbne låget. Okay. Wow, hvilken skønhed. Det er sådan en lækker sandwich. Jeg kan ikke vente med at spise den. Hvor dejligt at vide, at jeg ikke behøver at dele den med nogen. Tak. Al denne lækkerhed er min. Din, siger du? Jeg har også en plan om at spise en sandwich, fordi jeg også bliver sulten. Alex, aftensmaden kalder på dig. Nu vil kniven hjælpe mig med at forvandle denne firkantede sandwich til 2 trekantede. Jeg er ked af det, Alex, men jeg var nødt til at gøre det. Forstå, jeg er også virkelig sulten. Er det sådan? Lad os se, hvordan du kan lide en sandwich med de samme trekantede peberfrugter. Jeg tror, det bliver meget sjovt i det mindste. Mums! Ærgerligt, Alex. Det er ikke dig, der spiser denne sandwich. Lord. Nej! Det er slet ikke en gris. Der er helt klart noget galt her. Hvor kom vilddyret fra? Jeg har noget, der vil hjælpe dig med at slukke din indre ild. Tag en drink. Hvem skal give mig væsken? Hvad drak jeg lige? Lad os se, hvad denne gruppe handler om. wow. De diskuterer chips. Sikke en Hvad med forestilling. mig? Lad os se. Jeg håber også, jeg er heldig. Jeg er. Spis ikke hundemad. Jeg sagsøgte. Det vil jeg ikke gøre. Og det behøver du ikke, for jeg spiser først. Jeg vil spise vandmelonen så hurtigt som muligt. Den er så saftig, lige moden til en varm sommerdag. Jeg ved, hvordan du også kan få noget vandmelon med en speciel ske. Casey, hold skeerne. Du gør det lettere at spise med. Mange tak. Den er virkelig meget tung. Fantastisk. Undtagen nu er vandmelonen min, fordi du skar den i stykker. Næste gang vil du se mere omhyggeligt. Jeg tror, denne vandmelon-historie vil lære dig meget. Jeg giver dig 1 minut. Følg den. Forbi! Du kan kaste alt, hvad du vil. I mellemtiden vil jeg færdiggøre min vandmelon. På grund af dig har jeg ikke meget vandmelon tilbage. Men i det mindste vil jeg spise resten uden andres hjælp. Videre! Det er din tur. Jeg tror, chipsene bliver lækre, især Pringles. Jeg elsker dem bare. Mig også. Jeg kan ikke frigøre mig fra glæden. Jeg er nødt til at fratage Beta hendes chips. Hvor dejligt, at det eneste, der kræves, er at ryste posen for at gøre det. Underligt. Hvorfor er den tom? Hvor er alle chipsene? Dårlig kvinde. Hvem turde misbruge dem Chips sådan? i enhver form er lækre. Jeg derimod skal spise hundemad. Det er så ulækkert.
Lugtens fra det er forfærdelig. Jeg tror, det vil få mig til at kaste op. Måske spiser jeg det ikke. Bare se, hvor ulækkert det er. I det mindste behøver du ikke at prøve det. Øv ad. Sikke et mareridt. Din mad skal spises på specielle tallerkener. Okay, gudskelov. Ja, jeg har taget en til dig. I denne skål. Og jeg kan bare ikke spise det med en skefuld i. Kan du lide det? Det er det værste, jeg nogensinde har smagt i mit liv. Tror du? Jeg skal vise dig, hvad frihed virkelig er. Gud! Er jeg fuld nu? Kvikken og skvaderne. Piger! Hvem tror I bliver heldig denne gang? Men det er det! Ikke mig! Jeg er den heldige. Jeg ræler! Mig også, jeg fik chokolade! Det er også meget lækkert. Det bliver svært at finde i butikkerne, så det gør det endnu mere værdifuldt. Jeg ved, at alle her allerede savler, men jeg vil ikke dele. Det er virkelig lækkert. Det er også meget velsmagende. Det får mig til at ville sluge alle disse trekantede skiver så hurtigt som muligt. Men før jeg gør det, skal jeg vise chokoladebarn et par karatebevægelser. Der har du det. Nu ved alle, at Kage kan kæmpe tilbage mod dig. Og nu vil jeg vise dig et trick. Knuse en chokoladebar med munden. Men det er ikke alt. Enhver kan gribe en skive, men at gribe en hel bunke skiver er meget sværere. Og jeg kunne ikke fange en eneste. Sikke en skam! Kom nu! Det vigtige er, at jeg er blevet en masse start professional nu. Få fat i spisepindene først. Nej! Jeg har aldrig været i stand til at spise med dem. Hvis jeg lærer det nu, vil jeg bestemt ikke spise en eneste ting. Men hvem stopper mig fra at bruge spisepinde på en anden måde? Som at lægge ruller på dem og spise dem direkte. Det er sejt, praktisk, og mine hænder er rene. Hvad med at dele med en hver? På ingen måde, desuden. Hvorfor har du brug for regler? Du har nogle meget saftige læber. Der er nogen, der venter på dig. Jeg kan ikke forestille mig, hvor kede af det de er. Gå ud! Jeg vidste ikke, at citroner kom tilbage som bogvenner. Gå ud! De ser ud til at være din skæbne nu. Okay. Det er rigtigt. Jeg har lige fundet ud af, hvordan man gør citroner mindre ulækre. Vi skal pille skorpen af dem. Ups. Fantastisk. Wow. Nej. Undskyld. Okay, lad os prøve det. Ups. Jeg tror, limonaden måske skrumper lidt. Jeg har brug for et forfriskende brusebad. Det føles meget bedre nu. Ikke publikum. Jeg vil ikke lugte. Sikke et stort stykke pizza. Det er så fantastisk. Wow. Og jeg har den mest lækre knytnæve. Jeg elsker det. Jeg håber, det er i orden, at jeg tager mig af denne rodede løg først. Jeg vil virkelig gerne gemme det til senere. Hvordan smager det? Hold op med at gøre nar af mig. Det er virkelig svært for mig. Du burde vide, hvor ulækre de løg er. Hvis du tog en bid, ville du kaste op med det samme. Jeg tror også, der er noget, der kommer ud af mig. Sikken en stank. Jeg tror, vi ved, hvordan du har det nu. Undskyld mig. Nå, jeg kaldte de runde pølser, så hvis der er pizza, det betyder, at de er mine. Hvor dejligt pludselig at Vi har vide. sådanne lækkerier klar til dig. Og hvis du skærer et lille stykke, kan du gøre det firkantet. Det betyder, at jeg også kan få en snack. Det vigtigste er ikke at få beskidte hænder, da jeg stadig skal spise det senere. Hvordan tør I? Skammer I jer ikke over jer selv? Det er min pizza. Denne skive er firkantet, hvilket betyder, at den er min. Sådan, der har du det. Jeg har næsten intet tilbage. Det er godt, jeg ikke blev helt slået omkuld. I det mindste har jeg noget at spise. Og jeg har en hel pakke med fisk, der venter på mig.
Jeg er meget interesseret i at spise det. Det ser meget lovende ud. Det er virkelig sejt! Men jeg behøver ikke engang regne med hende. Jeg spiser for mig selv. Det er så godt. Jeg vil have mere. Grådige Alex kan kun få messer i hovedet. Det er bedre. Du vil vide, hvordan du skal opføre dig med dine egne kærester. Jeg er næsten klar. Der var den. Lad os starte med en smoothie. Jeg elsker det så meget. Jeg kan gøre det. Du har det. Intet problem. Hey! Okay, jeg starter med grøntsagerne. Det er spinat. Vær så venlig. Stop blenderen. Du skal hjælpe mig her. Men Okay, putter det ind. Hvordan gør jeg det? Det er nemt. Tak, Jill. Kunne du venligst? Det er ikke det hele. Okay, bland. Elige makrel. Færdig. Den første del er færdig. Selvfølgelig, det er heller ikke alt. Vi skal bruge noget andet for at gøre denne smoothie velsmagende. Fint. Ligesom yoghurt for eksempel. Slik. Jill, det er til dig. Hvordan åbner man det? Nej. Det spredte sig overalt. Hvor tjusket. Yoghurten skal i glasset. Næste er en vandmelon. Alle elsker den. Jeg skal kun bruge én skive. Jill, denne er til dig. Hvad? En skive vandmelon skal skæres i stykker. Jill, du må have nydt vandmelonen for meget. Jeg håber, Vicky vil nyde det også. Færdig. Nu har vi lidt vandmelonsaft, nogle sugerør, og jeg er færdig. Ja. Jeg spiser ikke al den frugt. Fanden. Mand. Og det også. Jeg er ked af det. Jeg sigtede ikke på dig. Vil bare slippe af med det. Vi skal bruge nogle sodavand. Alle elsker dem virkelig. Ja. Disse sodavand skal hældes i et særligt grus. Altså, i forskellige. Alt afhængig af farve. Og så laver vi dem om til slush ice. Og forskellige lag af det. Lidt pynt, en paraply og et sugerør. Fantastisk. Okay, nu skal den professionelle gøre sit arbejde. Vi skal bruge nogle jordbær. Vi mixer dem alle sammen. Vi havde også lidt fløde der. Selvfølgelig. Og nu vil det være basen for vores springvand. Bare se på det. Det er både lækkert og spektakulært. Jeg vil begynde med denne smoothie. Sej! Gummi så lækre. Smoothien i sig selv er også ret god. Jeg elsker det. Hvad har vi så? Bedstemors smoothie. Vandmelon. Jeg elsker det. Lad os prøve smoothien i sig selv. Det er dårligt. Slet ikke sød. Wow. Hvad er det? Det ser fantastisk ud. Dette er helt sikkert vinderen. Ja. Jeg er en professionel. Til anden runde vil jeg have nogle vafler. Jeg er sulten efter en snack. Bedstemor, lad dig ikke distrahere. Hvad? Vafler. Det kan jeg klare. Mel skal hældes i en dyb skål og blandes med æg og mælk. Selvfølgelig. Du må ikke glemme sukkeret. Hele denne blanding skal omdannes til dej. Fint.
Dernæst hælder jeg det i et vaffeljern. Tid til at lave mad. Jeg har det. Det er så kompliceret. Selv at røre rundt er svært. Jeg har brug for en funktionel blender. Lad os blende det hele med den. Og lidt Nutella. Nå, blandingen er klar. Nu lad os hælde det i vaffeljernet. Min er bare lidt større. Hey! Hej, hvad? Hvem bekymrer sig om størrelsen på vaflen? Det er smagen, der tæller. Mine vafler er næsten klar. Mangler bare lidt ahornsirup på toppen. Fantastisk. Kok. Jeg vil lave noget lidt mere kompliceret. Jeg har brug for noget selleri, æg, og så putter jeg det hele i blenderen. Næste gang har jeg brug for mel. Det er vigtigt ikke at overdrive. Ikke for meget. Og lad os blende det hele sammen. Og først nu kan jeg begynde at lave mine vafler. Hælder hele blandingen i, og lad os vente. 1, 2, 3, go! Ja, ikke så længe. Tada! Klar til at gå. Lad os putte nogle lækre jordbær ovenpå. Fantastisk! Fantastisk. Det er et ægte kunstværk. Jubi! Ja, jeg tror også, mine vafler er klar. Wow! Jeg vil lave en vaffel i gadekøkkenstil. Vent, bedstemor, hold dette. Sådan. En kugle is. Faktisk nogle stykker. Noget flødeskum. Ja, jo mere jo bedre. Og nogle krymmel på toppen. Det er ikke alt. Et par slikkepinde vil også være godt. Jeg afslutter det med lidt jordbærsirup. Nå, det er tid for dig at prøve det. Hvor interessant. Alt er så smukt. Se på disse læber. De er sjove. Fantastisk. Men vaflen er den vigtigste del, og den er fantastisk og meget usædvanlig. Lad os nu prøve bedstemors vafler. Sej! Også meget lækkert. Kok Amy, se. Lidt fisket. Lad os prøve det. Yay. Det er virkelig lækkert. Hvad med resten? Hvad er det? Nej, vinderne Jill. Yay. Ja, tak. Jeg har det! Nu vil jeg have en burger. Kan du overraske mig? Nemlig. Selvfølgelig. Burger? Jeg har aldrig lavet dem før. Nå, alt skal gøres for første gang. Lad os prøve det. Først skal vi stege bøffen. Det er en vigtig del af enhver burger. Derefter bollen og noget. Føl går jeg ud fra. Rør ikke ved det. Jeg tror, jeg vil lave en kotelet selv. Først så skal vi male kødet og stege det. Ikke dårligt. Bøffen er klar. Nu er det tid til at tage juvelen frem i min samling. Fedt. En gylden bolle. Se bare på den. Det er næsten svært at se på den. Bedste, jeg behøver ikke det. Det er for billigt. Jeg vil bruge noget muggenost. Ja, det er det ægte luksus handler om. Perfekt. Okay. Nu mig. Jeg skal begynde med at hælde noget olie. Nej. Vent, hvad? Jo mere, jo bedre. Du har for meget olie. Det vil sprøjte. Ikke noget særligt. En gul kedeldragt i stedet for en gasmaske. Og jeg vil være sikker. Ja, det er fantastisk.
Hej, du er ikke den eneste her. Nå, hvad skal jeg gøre nu? Jeg må lave en sød burger. Jeg har brug for en masse forskellige lækkerier til den. Først noget flydende skumfidus. Så tilsætter jeg noget farvestof. Det bliver så meget bedre. Jeg vil dyppe en bolle i denne blanding. Yay! Og nogle søde sager. Jo mere, jo bedre. Vicky, er du klar til at vælge? Kom nu! Lad os gå. Jeg er altid klar. Lad os starte med den dyre burger fra kokken. Jeg spekulerer på, hvordan den smager. Jeg har ikke brug for en gylden bolle. Tomater er gode. Fint. Vent, hvorfor lugter burgeren så dårligt? Er det osten? Ulækkert. Nej. Mamma mia. Den søde burger er fantastisk. Men jeg er lidt træt af søde sager, for at være ærlig. Jeg vil gerne spise noget mere seriøst, og det er bedstemors burger. Nu er det en anden sag. Det er vinderen. Mig? Mange tak.